til løsningsstil. Løsningsstil. Her på tredje sal, der bliver vi bare flere og flere. Vi sidder overalt, vi kan snart ikke være her mere. Ja, hos Schultz der går det cirka 4,4, men i nat bliver det en 10'er. Vi bruger estimer og kører strømme på sit kan slet ikke lade være. Min Lego-mand bestemmer, hvad det er, jeg laver her. Projekt der kører forbi mig, husk at tidsregistrere. Straight up programmør. Cola hooligan, tynde arme og lidt svær. En smule sand. Min iPhone, min Android, den er så kær. Åh ja, så kær. Mit blod er kaffe, soda, Remo og cola. Schultz Infostyle. Infostyle. Whoop, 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 whoop. Schultz Infostyle. Infostyle. Whoop, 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 whoop. Schultz Infostyle. Hey, sexy IT. Whoop, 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 whoop. Schultz Infostyle. Hey, sexy IT. Whoop, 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 whoop. Schultz Infostyle. Det er banen, ja, så nu er vejen åben. Vi snupper deres kunder, over er vores nye våben. Mens de må ligge der og ryste hele natten, så fejrer vi vores sejr ved at stå på Skito at høre på robotmanér. Og bruger standardplatform, så vi kan skalere. Men projektleder og tester, de vil bare have mere. Multitasker som en kvinde for at kunne levere. Straight up projektdeltager. Excel-magi, user story, økonomi. Taskerne 9, så kære kunder, skriv under, kan ikke lade være. Bliver flere og flere, for både Randers, Vejle, Aarhus, Frederiksberg. Schultz Infostyle. Infostyle. Whoop, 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 whoop. Schultz Infostyle. Infostyle. Whoop, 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 whoop. Schultz Infostyle. Hey, sexy IT. Whoop, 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 whoop. Schultz Infostyle. Hey, sexy IT. Whoop, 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 whoop. Schultz Infostyle. Nej, jeg tror, de laver et eller andet centralt. Hvis jeg gør det, så er det for mig.